Alexander, hvad vil du sige? Ved mor noget? Jeg skal nok tale med hende. Hvornår? Hør. Det var en kæmpe fejl, det her. Hør, hvis du ikke siger noget, så gør jeg. Hun skal høre det fra mig. Jeg løser det her. Okay? Du ved da, at jeg elsker hende. Vil du give mig en chance for at gøre det godt igen? Du var nødt til en af sidste samtale, så er vi i forvejen godt trætte i hovedet. Og så kommer den her dame. Hun virker helt normalt, hun er pæn, tøjet, hun havde flot CV og det der. Men hun snakkede simpelthen sådan her! Det var så skørt. Hun råbte under hele samtalen. Louise og jeg kiggede bare på hinanden. Og så bagefter, så gjorde vi bare sådan her. Jeg skal virkelig også håndtere mange folk under de samtaler der. Tell me about it. Mor, hvor du ikke kæder. Har du ikke fortalt hende lidt? Vent lidt. Jamen, du sagde... Ja. Jeg skal nok sige det til hende, men vent. Kan du huske, da vi lånte det der sommerhus i Kandestederne? Ja. Og vi så solen gå ned over havet hver aften. Var det ikke også der var et vaffeljern? Jo. Jeg tror aldrig, jeg har spist så mange vafler. Ja, du lavede det ikke. Jeg har været på arbejde. Og bagefter? Alex. Hvad er der med jer to? Ikke noget. Far vil gerne fortælle noget. Nej, det tror jeg ikke. Mor, far han... Helvede, undskyld. Vi skal have noget under. Alex, gå lige ud og hente et viskestykke. Skal du ikke give seng, Alexander? Du løg igen. Du vil aldrig sige noget til hende. Stop. Du skal væk herfra. Slap nu af. Nej, det kan jeg ikke. Du skal gå nu. Alex. Du er ikke engang mor værd. Se. Du kan ikke engang forsvare det. Jeg siger til mor, når du ikke kan. Hey. Jeg så far ude i bilen. Er noget galt? Ja, kom. Der er noget, vi skal snakke om. Det er bare... Far, han sagde, han skulle sige det selv. Men det gjorde han ikke, så... Så nu siger jeg det. Og det er bare fordi... Far, han har altså været utro, mor. Det mener du ikke, Henrik. Men det hele skal nok gå. Jeg har fået far til at smutte, og han kører lige om lidt. Han skal selvfølgelig flytte ud på et rigtigt tidspunkt, og det skal vi nok finde ud af. Hvordan kan du være det bekendt? Men hvad? Hvad er det bekendt? Det hele gik jo fint, Alexander. Du skal slet ikke blande dig. Vidste du det godt? Jeg har nok haft en idé. Men det er jo lige meget, så længe det er mig, han elsker. Men mor... Er han kørt endnu?